Hej og velkommen til et helt nyt afsnit af Box Office. I dag har vi selvfølgelig en gæst med os, som kommer ind senere. Det er lidt af en OG i det danske sneakermarked, og så har han noget med det her mærke at gøre. Han byder vi velkommen lidt senere til en spændende snak. Vi skal selvfølgelig også snakke lidt om noget af efterårets kommende sneaker releases. Blandt andet er Adidas ved at bide sig selv i røven med deres Ultra Boost model, som nu starter lidt forfra. I den forstand, at de genudgiver deres OG Ultra Boost, den sorte med den blå helkapsel, som nogen måske kan huske. Og også den cream version, som er ret eftertragtet, som startede med at være en Friends and Family Pack, som også kommer ud igen. Nike er på vej med en Inside Out-agtig White Pack, som er et take og et twist på to klassiske Air Max 97'er, Silver Bullet og guldversionen, som vi alle sammen kender, som har fået en helt ny take. Så den er også helt klart noget, man skal glæde sig til. Puma har rigtig mange spændende nyheder på vej i løbet af efteråret. Blandt andet et samarbejde med det hypede tøjmærke Ada Era på en af deres RS-modeller. Og ligeledes er Reebok også på vej med en masse spændende ting. Nå, men lad os hoppe direkte videre til at introducere vores gæst for i dag, som er intet mindre end en true OG. Det er sjældent, man kan sige det her i lille Danmark. En mand, som har været en del af den danske sneakerbranche i mange år, helt siden nærmest starten af 90'erne, og en mand, der har figureret på alle mulige måder og været involveret i rigtig mange ting, der har med sneakers at gøre. Og ikke mindst, og grunden til, at vi har det her tøj liggende her, så er han også kreativ direktør for det danske sportsmærke Halo, som han laver sammen med New Line. Han kommer hernede af Manpreet Singh. Yeah. Hej, chef. Godt at se dig. Velkommen til. Ja, tak skal du have. Fedt, du kunne komme. Det er altid dejligt at være i godt selskab. Yes. Optur. Vi skal jo høre lidt om både Halo, men jeg tror vigtigst er, at vores seere vil høre lidt om de gode dage i 90'erne, hvor Jamen, passionen for sneakers, den er jo egentlig talt, den kommer jo egentlig talt fra basket. Ja. Jeg tror, det handler meget om at have et par nye sko på, når man spillede. Ja. Så var man bare lige 10% bedre. Ja. Følelsen af at have noget nyt på, det gør bare, at man er en federe person den dag. Sådan og så med basket, der var der bare et eller andet over, det var bare sneakers. Jordan Era i slut 80'erne. Der kom Jordan til Danmark med Jordan 3, med Jordan 4 og Jordan 5'erne. De blev super populære. Man kunne købe dem et sted i Danmark, nede i Lærkesport. Det kostede 1200 kroner dengang. Hvor lå Lærkesport til den? Den lå nede i Nørregade lige over for Sind. Den mest legendariske sportsbutik i Danmark. Altså, jeg kan lige nøjagtigt huske den. Jeg var der lige inden den lukkede, men ja. Og der var jeg nede, og så købte jeg min Jordan 5'er. Ja. Det var en next level. Men så gik solen i stykker indeni, så fik jeg sgu et par nye par. Altså det var sådan, man kunne få et par nye par. Altså den tid der skulle du spare sammen til at købe den der sko der. Ja, det var life saving at have. Og i dag koster de jo stort set det samme. Ja. Måske koster de 1200-1300, men dengang kostede de 1200 kroner. Det var en stor ting. Altså, var der mange, der forstod, hvad det var? Altså, var det kun jer, der spillede basket? Eller sådan? Jeg tror, det var meget sådan basketorienteret. Ja. Men man kan sige, at han var jo en legende. Han hang jo inde i Lærkesport på sådan en kæmpe poster. Ja. Jordan, det var ekstremt. Det var fedt. Ja. Og så blev vi nødt til lige at fast forward, fordi du er faktisk, jeg tror, du er den eneste, jeg kender, som har mødt Jordan. Du har fandme mødt manden. Altså, hvis I 2008, det vil sige, der er jo ingen tvivl om, at selvom jeg er en ældre mand nu, så er det fedt at have et idol. Og når man vokser op, så har man et idol. Og jeg vil sige, Jordan var jo inviteret mit idol på mange områder. Ja. Men i 2008, så fik jeg muligheden for at møde ham igennem. Jeg lavede PR for et firma, der hedder Shambhala. Ja. Og de lavede smykker til ham. Ja. Han købte deres smykker af Barneys. Så jeg var nede hos ham der, Mads Kunderup, så siger han så til mig, at om jeg ikke kunne tage over og møde Jordan, så var jeg færdig igen. Du er helt væk, jo. Men det viser sig, at jeg er sandt, at jeg skal møde ham. Så jeg tager til New York og skal møde ham med kodeord og alt muligt for at komme ind på det der hotel der. Og så kommer jeg så op, og så hænger jeg ud med ham en times tid. Det var jo sådan, det var rimelig crazy. Ja. Og jeg har selvfølgelig taget et billede med ham, og så sender jeg det til alle mine gamle basketballvenner af Brøndby. Ja. De skriver bare til mig, Photoshop. Det er jo sindssygt sjovt, ja. Det er jo sindssygt billede her. Det sætter vi. Ja, så det er jo meget sjovt. Okay, hvordan er han?
Men han er, jeg vil sige, han er meget veltalende. Han er jo vant til at være i medier, så han har jo sindssygt godt sprog. Så er han meget velovervejet, meget høflig. Og så har han sådan en stor hånd. Altså det er helt fucking unreal. Shit. Og så havde han sådan, når du kommer, så stod der jo selvfølgelig helt nye Jordan-sko i gangen der, størrelse 16, ikke? Shit. Er han størrelse 16? Ja, han er størrelse 16. Okay. Så han var, og du skulle bare vise nogle smykker til ham? Nej, jeg skulle bare vise ham, at han skulle have et nyt smykke. Okay. Han skulle, at det gamle var gået i stykker, så jeg kom med de nye smykker til ham. Ja. Det var super griner, så havde jeg hans gamle på, og så fik vi taget et billede og sådan, det var sgu meget sjovt. Fedt. Men det var en fed følelse af, når man har været teenager, og så lige pludselig stå og møde sit idol, men selvfølgelig bliver man starstruck. Men det er en meget sjov oplevelse nogensinde at prøve det der med, at man har mødt sit absolut største idol. Og det tog ikke noget af ham at møde ham? Overhovedet ikke. Okay, fedt. Egentlig fordi han er jo meget kontrolleret. Man kan jo se, at han har været vant til at være i medierne i mange år. Ja. Så på mange områder så var jeg... Og han var stadig i god form. den glæde, som du husker fra den gang med sneakers første gang, kan du stadig finde den? Jeg vil sige, sneakers er jo et andet game i dag. Altså det er jo et meget hurtigt game. Når en sneakers er opdaget, så går der 2 sekunder, så ser hele verden sneakersen, så der er ikke noget hemmeligt i at opdage en sneakers. Du har ikke en sneakers for dig selv længere. Det er hver mands eje, det er alle mands eje. Og så er det jo super moderne, og det er super trendy. Altså, en stor forskel var, du kunne ikke komme ind nogen steder i dag, i gamle dage med en sneakers. I dag der kan du have sneakers på til et bryllup, du kan have det på til gala, du kan have det på til alt. Så det er blevet mere sådan, du ved, fashionable. Det kunne man jo ikke dengang. Så der er selvfølgelig en stor forskel i dag. Det er jo hver mands eje. Du var faktisk, det er der ikke mange, det har jeg faktisk aldrig rigtig sagt, men du er faktisk en af grundene til, at jeg begyndte at samle på sneakers. Altså fordi, at jeg kan huske, way back der i starten af 0'erne, der havde du jo faktisk den allerførste udstilling også i Danmark. Ja, det var... Som du lavede på Galleri Asbæk, ikke? Ja, det var sjovt. Jeg tænkte bare, at jeg skulle prøve at lave noget sjovt. Og jeg vil gerne fortælle historien med sneakers, fordi jeg tænker jo mest på, at når jeg tænker mode, så tænker jeg, at hvis du har styr på dit shoe game, så er resten af stilen, den er sådan lidt overflødig. Men hvis du har grimt tøj på, eller hvis du har fedt tøj på, men et par for kiksede sko, så ved man, at dit game er helt off. Men har du fede sko på, og har bare ligegyldigt tøj, så ved man, at dit game er on, ikke? Og så det var egentlig derfor, jeg vil gerne fortælle historien om, hvor vigtigt egentlig skoen er i den stil, vi har i dag. Eller den generelt bare stilen, ikke? Den betyder meget. Og det var meget sjovt at lave sådan en udstilling nede på Galleri Asbæk. Ja, det er fedt. Det er så fedt. Hvad med, nu ved jeg, vi er jo også private venner og sådan ved du, der har jo været nogle bølger, som du har synes var fede. Altså for eksempel synes du, Yeezy var fedt lige i starten, og du dyrkede det meget. Og... Jamen, jeg synes egentlig talt, at hvis man kigger på Yeezy, så det jeg synes, der var interessant, det er jo egentlig talt, Adidas gjorde et fantastisk comeback. Vi var sammen over at besøge da Boost launchen. Fed historie. Jeg er sammen med dig i New York i 2012. Og på derværende tidspunkt var der jo ikke rigtig nogen mennesker, der gad at tage Boost til sig. Så alle de fede butikker i København og løbebutikker, de ville det ikke. Og så efterlod de den til os, der jeg arbejdede i S for Sneakers, som jeg var en del af. Så efterlod de den til os og sagde, her, I kan bare samle op på den. Der var ikke nogen, der gad den, ikke? Så det var sjovt at være med et sted, hvor det her Boost-materiale kom første gang, ikke? Jeg ved du også, når du selv off-whites på, der har du også styrket og synes, at det har været rigtig fedt med detaljen og så videre. Er det stadig noget, som du sådan... Er det ideen om, når der kommer noget nyt, som virker, og storytelling og brandingen, er det det, man køber ind i, eller? Jeg vil sige, der er mange ting, man taber ind i. Selvfølgelig, vi kan jo ikke vi er alle sammen præget af den her form for branding. Og det kan man sige, du kan ikke komme udenom, at Nike og Adidas og alle de store brands, North Face og hvad det ellers hedder, Halo, er sindssygt god til branding, og det taber man jo ind i. Altså du kan se, Prada har været super cool, selv deres sneakers har været fede i år, ikke? Så det er jo en blanding af, at hvilken historie man selv kommer fra. Så for eksempel Air Force One, det er en gammel basketballsko. Og for mig synes jeg, at det er en fed sko, og formen på den er cool. Så det er jo klart, jeg vil jo gerne stadig, hvis det er den her kvalitet, så vil jeg jo stadig gerne købe Air Force One og The Tan. Hvis jeg så kan putte The Tan eller Off-White på Air Force One, ikke? Så synes jeg, det er cool. Men ellers så prøver jeg sådan at være lidt mere open-minded, prøve lidt flere forskellige slags sko.
Men det er jo klart, at jeg har en forkærlighed for basketballsko, så kan man sige, at tendensen er, at der skal luft til fødderne. Så det er jo klart, at alle de sko, hvor der er luft til fødderne, det gør det også rimelig behageligt. Ikke? Ja. Så der er også noget behageligt over at have fede sneakers på, men hvor der er lidt luft til fødderne. Ja, for jeg ved, du har altid gået meget op i, hvordan den er at gå i. Ja. Det er altid det, du starter med at lægge mærke til. Ja. Det kan godt være, at du falder for et design, men hvis du ikke synes, den er behagelig, så vil du heller ikke have den. Nej. Ja. Og det er jo egentlig talt lidt sådan, det handler om i dag for mig. Jeg køber jo ikke sko for at gemme dem mere. Altså, den tid er forbi. Ja. Jeg vil gerne gå i mine sko. Ja. Derfor så er det jo allervigtigst, at de er også fede at gå i. Og så er det jo, når man kigger ned på sin egen sko, det man ser, det skal se godt ud for en selv. Ja. Og det tror jeg, det er det, der er vigtigst. Ja. Hvad er din all-time favorite? Jeg vil sige stadig Jordan 5'eren. Den har en historie. Det er måske ikke den smukkeste sneakers, der findes. Nej. Men den har bare en legendarisk historie. Hvis man begynder at gå på YouTube og så gå tilbage og kigger på Jordans kampe fra 1990, hvor han spiller i 5'erne. Ja. Det er jo legendarisk år. De tager til Detroit, men alt hvad han laver på banen, det er next level. Ja. Lad os hoppe videre til Halo. Hvad hedder det? Dansk fremadstormende brand, som du har været med til at føde helt fra starten af. Jamen, det er jo en sjov historie. Det er jo noget, jeg har lavet sammen med Rasmus Storm. Jeg sad en periode sammen med ham og brainstormede på alle mulige forskellige spændende ting. Og han havde jo han har butikken Storm. Så vi har kendt hinanden mange år og har arbejdet på nogle få projekter sammen. Og så får vi muligheden New Line. De mangler noget troværdighed, de mangler noget spændende, noget nyt, så de inviterer os op til et møde, hvor det går hurtigt op for os, Rasmus og jeg, at de har altså en unik historie. Så vi vender hurtigt tilbage til dem. Vi finder et logo, der hænger sådan en logo over, vi er oppe på besøg i Jægerkorpset, og så hænger der sådan en logo med en faldskærm og sådan en krone, hvor der står Halo i. Ja. Så det tager jeg et billede af, og så spørger jeg som ham, der går og samler faldskærm, hvad det betyder. Så siger han så til mig, det står for High Altitude Low Opening. Og det er ligesom det hop, jægersoldaterne mestrer. Ja. Man hopper fra 10 km højde, så hvis de hopper fra Odense i 10 km højde, så kan de lande inden for en 5 meters radius her midt i København. Shit. Altså, og det er jo ligesom det, der er, og så derfor der ligger jo en unik historie. Ja. Og så founderen af New Line er gammel jægersoldat og har lavet tøj ud af faldskærm. Så var vi sådan lidt, okay, den er jo helt perfekt, den her historie. Og så laver vi så. Og så er I så tabet ind i hele den der militærhistorie, og det, at det er et dansk brand og har en dansk DNA. Og ligesom lavet et træningsbrand, som rummer alt det på én gang, men som stadig har et internationalt appeal, ikke? Altså sådan, og det synes jeg for mig er det der virkelig er attraktivt. Jeg vil sige, det er jo klart, det tager jo noget tid at bygge et brand og en historie. Vi startede selvfølgelig med de få ting, vi havde fra Jægerkorpset, men vores idé er jo egentlig at lave noget functional wear, som man kan både gå med på gaden, og man kan træne i. Så vi dikterer ikke, hvilken sportsgren du skal dyrke i det. Vi kan godt lide at lave noget, som du egentlig kan bruge til rimelig mange ting. Ja. Og det er sådan lidt konceptet, og så er der jo selvfølgelig, vi bruger meget brandingen for militær, uden at være for meget militær. Men kan se mange af farverne og den måde. Nogle af den her tracksuit er jo en gammel New Line militær tracksuit tilbage fra 90'erne. Ja. Så de har jo et fantastisk arkiv, som vi også kan tabe ind i. Fedt. Og forklar os lige på det, fortæl os om de her numre, der står her. Jamen, det starter jo egentlig talt med, at når man kigger på flypladser, så er der jo sådan nogle fede tal og alt muligt på landingsbaner. Der er der meget hos Jægerkorpset. Ja. Og samtidig vil vi gerne have vores egen signatur på. Ja. Og der vil se lidt mærkeligt ud med 3 forskellige autografer i nakken. Ja. Så vi blev enige om, at vores årstal, så det er jo rimelig afslørende, når man kigger her. Rasmus er fra 68, jeg er fra 72, og New Line blev officielt stiftet i 1981. Okay. Så det er sådan lidt, det er vores egen historie. Genialt. Maggie, hvad er dit næste sådan, sneakerkøb? Er der noget, i går var jeg sådan lidt, jeg kunne godt tænke mig, at jeg så de nye Air Force One Off-White i sort. Oh, yeah. Og jeg så også den i 97'eren i sort. Ja. Så skrev jeg til min kammerat, som har et hookup, og så skrev han tilbage til mig, at der er ingen, der går i Off-White længere. Og det er jo sjovt at se, når man taler om mode, hvordan nogle mennesker er så langt fremme, så it's over. Ja. Det er det næste, ikke? Og så var jeg sådan lidt, er jeg blevet for gammel? Men nej, jeg kan godt lide den. Så jeg håber den der Air Force One, eller 97'eren, den sorte, den kommer min vej.
Jamen, tusind tak. Ja, Malcolm. det var dejligt. Fedt. Godt at se dig. Fedt, du kan komme. Tak. Som altid i Box Office er der selvfølgelig en giveaway, og denne her gang er det intet mindre end det her super friske Autumn Winter 18 tracksuit fra Halo New Line. Og for at vinde, så skal du som altid læse description herunder og deltage.